Thomas Mikkelsen, 4-1 i dag. To mål for dig. Tillykke med det. Tak skal du have. Det bliver lidt til tiderne hektisk kamp, ser det ud som herudefra. Ser du det også sådan? Ja, men jeg synes første halvleg, synes jeg ikke rigtigt, at vi kan være helt tilfredse med vores spil. Men jeg synes, at vi kommer ud til anden halvleg og viser stort spil, og jeg synes at vi kører videre over i anden halvleg. Da vi kommer på 2-1, der virker det som om, at de får noget bedre fat. Ser du det også sådan? Ja, men jeg synes, de sidste 10 minutter, synes jeg, at vi kommer under gevaldig pres. Men jeg synes, vi løser det fornuftigt nede bagved. Og så scorer vi så 3, så synes jeg, vi har egentlig lukket kampen efter det. Det var den tredje sejr i træk. Hvad kan truppen, altså en ren moralsk boost til? Hvordan føles det? Jamen, det er jo kæmpe selvtillids boost, at vi har 3 kampe, hvor vi har vundet i træk. Jeg synes, vi kan tage mange ting med herfra til næste kamp. Så må vi håbe, at det er nok til næste kamp. Tak for det.